også. Man kan sige, at de har nogle chancer, som de bør score på, ikke? Og vi er heldige, at vi ikke er på 1-1. Men vi kommer så på 2-0, og man kan sige, det er måske lidt ufortjent ved pausen, når man tænker på de chancer, vi har haft. De får så scoret. Igen ikke helt ufortjent, men så er det vigtigt, at vi får lavet det sidste mål og får et okay. Gotta take a little time, a little time to think things over. I better read between the lines, in case I need it when I'm colder. Hey, in my life, there's been a heartache and pain. I don't know if I can face it again. Can't stop now, I've traveled so far to change this lonely life. I wanna know what love is. I want you to around me. I've got nowhere left to hide. It looks like love has finally found me.